think that you can take me on? You must be crazy. There ain't a single thing you've done that's gonna faze me. I har to fantastiske heste med. I ser jo vidunderlige ud, og den styler, du er god til det og alt muligt. Så skete der ikke rigtig mere, synes jeg. Jeg savnede et eller andet, som jeg måske ikke engang selv ved, hvad er. Du savnede resten af nummeret, kan jeg fortælle dig. Okay. Nå, er det det, jeg savnede? Ja. Jamen, okay. Jeg forstod ikke en lyd, så det bliver desværre et nej fra mig. Helt i orden. Det bliver også et nej fra mig. Tak. Jeg ved ikke, hvad der er med os. Altså, sidste år der havde vi pony, der tissede 16 liter på to minutter. Det er rigtigt. Og i år kommer kæmpe hestepager over det hele. Jeg ved ikke, men altså, det bliver desværre også et nej fra mig i den her omgang. I hvert fald. Jeg nøjes også med, at de souvenirs hesten har lagt, men I får et nej fra mig. Gerne få en med jer. Selvfølgelig. Ha' det godt. Hej.